us. Something's different. I can see it. What can you see? Hope. Altså, vi ser efterdønningerne, kan man sådan kalde det, er første film, hvor at man ser altså, den effekt, det har på de her mennesker at have været med i den her Hunger Game. Præsidenten Snow ser helst, at Katniss og det oprør, hun ubevidst har skabt, bliver slået ned så hurtigt som muligt. Så da det 75. dødsspil skal arrangeres, så bliver reglerne tilfældigvis lavet om på. Og så ender Katniss og Peter tilbage i den samme arena, som de netop slog fra. The Capital. Som det hedder, de prøver alle muligheder på at få dem udryddet. Og der følger man dem så igen, kæmpe for deres liv. Der er rigtig meget venskab med i den, der er kærlighed med i den, og der er krig, og det er rigtig uhyggeligt. The ones who stay, what happens to them? People are looking at you, Kat. I don't want anyone looking to me. I can't help them. Mit forhold til Hunger Games er, at jeg har startet med at se etteren. Og jeg så den første film faktisk på premieredagen, da den kom for nogle år siden. Og den var fin. Jeg har læst bøgerne, før det blev sejt. Så jeg var ret godt forberedt på den her film. Jeg har faktisk læst bøgerne. Utroligt nok, ja. Men hende, jeg sad og så den med, hun brugte halvdelen af tiden på at holde øje med min reaktion til, hvad der skete. Så det var sådan, jeg kunne godt mærke allerede der, at det her det er en serie, der betyder meget for folk. Jeg har set frem til filmene i meget lang tid og var begejstret for den første film. Det kan man også godt sige, hvad for den er. The Presidential Palace, the party of the year. Eyes bright, chins up, smiles on. I'm talking to you, Katniss. Det jeg er mest begejstret over for, det er... Det er, at Jennifer Lawrence kan blive det her nye store teenage-pige-idol. Jennifer Lawrence, hun klarer sig faktisk meget godt. Well, og så Jennifer Lawrence, hun gør det rigtig godt. Altså, hun bærer filmen lidt, synes jeg. Hun er en strong, independent woman, der kan klare sig selv. Og det synes jeg, at teenage-piger især har brug for at se. Hun er ikke en typisk endnu Hollywood-skuespillerinde. Altså meget sådan teatralsk i sin udtryk og meget dramatisk og sådan noget. Prikken over y'et, det er deres kærlighed. Hende, Katniss og Peters. Kærlighed. Katniss, you should have told me that before I went out there and tried to give these people the money. I'm sorry, I didn't know what to do. Katniss, what were you thinking? Please, please, just help me get through this trip. Please, just help us get through this. This trip, girl, wake up. This trip doesn't end when you get back home. You never get off this train. Den er ufattelig langsom. Jeg synes godt, man kunne have skåret noget fra, og så stadig beholdt altså det fede ved, at de selvfølgelig skal derind. De har begået noget, som er forbudt i forhold til Preston Snow, og så kom videre i filmen der. Og jeg har en bekymring, en mistanke om, at den tager bogen meget sådan en til en, hvor den simpelthen bare filmatiserer fuldstændig, uden at lave nogen form for redigering. Det i starten, det kunne de godt have skåret lidt ned og proppet lidt mere ind til slutningen. Ja, der gik rigtig lang tid, før vi kom i gang med selve det der Hunger Game, og sådan, når vi endelig nåede derhen, skete der ikke rigtig så meget. Når man selv har læst bøgerne, så er det svært, når ting bliver fremvist, og ting bliver visuelt lavet om, end hvad jeg som læser havde forestillet mig. Så det skulle jeg bruge lidt tid til lige at vende mig til. Jeg bliver korsfæstet, hvis jeg siger to. Jeg synes, den skal have 3 stjerner. Altså, de vil gerne fortælle en god historie, en interessant historie, men de hænger for meget fast i bogen. Og de spænder ben for den selv, vil jeg sige. Så desværre bliver det kun nødt til at blive 3. Ja, så derfor vil jeg godt give den 4 stjerner, fordi jeg synes, den er flot. Og den holder sig i bogen, og man kan identificere sig med hovedrolleindehaveren. Jeg synes, hun gør det rigtig godt som Katniss Everdeen. Filmen skal have 5 stjerner, fordi jeg er en fan. Men der var ting, jeg ikke var tilfredse med. Så der var forkert rækkefølge i forhold til visse events, der sker i bogen. Men igen, så var det var fantastisk at se det hele virkelig ske foran øjnene på mig. Jeg har tænkt mig at give den 6 stjerner. Fordi at jeg synes, jamen, skuespillet var godt. Action var godt. Kærlighed var godt. Det hele var bare godt. Det var fantastisk. Jeg er så glad. Stay alive.
May the odds be ever in your favor. Det havde jeg lovet mig selv, jeg ville gøre.